Og så skal jeg også have min hammer. Ja. Min hammer. Så det har vi har specielt designet en hammer til det her. Og nu er det virkelig vigtigt, at alle de har fingrene i ørerne, fordi det her det kan gå hen og give et ordentligt knald. Og det giver os en super flot røst. Så det er alle der. Hvad har der revøret der? Der er jo varmt. Hold da, se på, du skal holde for ørerne. Nej, også dig. På enderne i ørerne. Nu skal jeg have fingrene i ørerne, og du skal også lidt væk. Er I klar? Nej! Ned på... Og så er det knogger også. Ned på jorden. Værsgo. Det er ikke for ham. Så er lige alt tilbage. Så. Ej, det bliver det ørerne igen. Nej, ikke. Nu. Wow! Og så OC'en. Den har vej rundt.